Viemose Driboga er Skandinaviens største producent af drivhuse og inventar til gartneribranchen. I Viemose Dribogas hovedafdeling i Danmark produceres og koordineres alle projekter, uanset om det gælder leverancer i Europa, USA eller Asien. Den store stab af dygtige, faguddannede medarbejdere sørger for, at hvert eneste projekt gennemføres efter individuelle ønsker og behov. Og hvert projekt har én kontaktperson fra start til slut. Drivhusene konstrueres efter de nyeste principper. Uanset om husene bygges i standardbredder eller efter kundens ønske, så er materialerne stål, aluminium og glas altid af højeste kvalitet. Viemose Driboga leverer også komplette varmesystemløsninger til drivhusene. I den helt tunge ende kan vi præsentere dette højteknologiske drivhus. Anlægget her er exceptionelt. Det findes ikke andre steder i verden, og automatiseringsgraden er meget høj. Blandt andet ved hjælp af dette unikke regnesystem kan det lade sig gøre at gennemføre hele processen fra stikling til færdigt produkt på 22 uger. Planterne bliver vandet, vendt og sprøjtet helt automatisk. Viemose Dribogas specialprodukter lever altid op til gartnerierhvervets høje krav til dyrkningsmetoder og fleksibilitet. Rulleborerne her leveres med heltrukne aluminiumskanter, der i hjørnerne samles med plast eller aluhjørner. Rulleborerne fås i forskellige standardbredder, mens længden tilpasses efter kundernes ønske og behov. Containerborerne her er det ene af 2 systemer, der begge kan leveres som individuelle løsninger, og som begge kan tilpasses den automatiseringsgrad, som gartneren ønsker. Denne specialløsning for dyrkning af salat og krydderurter kræver minimum af plads. Planterne flyttes automatisk fra dyrkningsområdet til pakkeafdelingen. Viemose Driboga udfører alle slags opgaver inden for gartneribranchen, fra dyrkningen til detailbutikken. Salgsbordet her er specielt udviklet til havecentre, blomstercentre og butikker. Viemose Driboga, fra den første spire til det endelige salg.